Jeg vil gerne fortælle om målrettet træning til patienter med morbus Bechterew og rygsøjlegigt. Mit navn er Jens Ole Rasmussen. Jeg er fysioterapeut og har over 30 års erfaring med morbus Bechterew. Træning er vigtig, for at du kan bevare funktionsevnen både på arbejdet, i hjemmet og i fritiden. Den samlede træningsindsats for at du kan bedre eller bevare din funktionsevne er konditionstræning, styrketræning og det særlige ved morbus Bechterew bevægelighedstræning. Endvidere er konditionstræning vigtig for at kunne forebygge hjerte-kar-sygdomme, som er hyppigere forekommende ved morbus Bechterew og ved rygsøjlegigt. Bevægelighedstræning har til formål at bedre eller bevare din bevægelighed. Hyppige bevægelser i rygsøjlen har også mulighed for at påvirke forkalkningsprocessen, således at der ikke sker en sammenvoksning fra den ene rygvirvel til den anden rygvirvel. Bevægelighedstræning skal foregå i et roligt tempo, og du skal udføre mindst 10 gentagelser af hver øvelse. Ved bevægelighedstræning skal man træne det, man ønsker at forbedre. Ønsker du at forbedre din evne til at kunne dreje hovedet til siden, skal træningen bestå af øvelser, hvor du drejer hovedet fra side til side, eller drejer hovedet til siden og laver en udspænding. Det hjælper ikke noget at lave andre bevægelser i nakken, eller træne andre dele af kroppen. Træningen skal være specifikt rettet med det, du ønsker at bedre. Ved styrketræning er det vigtigt, at du har en vægt, der er så stor, at du efter 10-12 gentagelser er nødt til at holde en pause. Du får den bedste effekt, hvis du tager 2-3 sæt af disse 10-12 gentagelser. Ved konditionstræning skal du føle dig lettere forpustet til forpustet i mindst 20 minutter. Du behøver ikke at træne meget hårdt, men du skal føle dig mindst lettere forpustet, og gerne så forpustet, at samtale er besværet, men dog muligt. Sundhedsstyrelsen anbefaler, at du styrketræner 2 gange om ugen, og konditionstræning også 2 gange om ugen. Hvis du er over 65 år, skal du ikke træne for hårdt ved konditionstræning. Men du skal imidlertid føle dig lettere forpustet for at kunne få en effekt, og du skulle kunne føre en samtale, hvis samtalen er for besværet, er træningen for hård. 4 km i timen, når du går, er en passende tempo. Ved konditionstræning er det eneste krav for at få effekt, at der er en tilstrækkelig høj puls eller anstrengelse for pustighed ved konditionstræningen. Du kan derfor godt træne forskellige træningsformer for at få en effekt, og du kan også træne den samme hele tiden. Derfor kan det være en fordel at træne det, som du synes bedst om. Som sagt i indledningen er konditionstræning et vigtigt element i at forebygge hjerte-kar-sygdom, som forekommer hyppigere ved alle inflammatoriske gigtsygdomme, herunder morbus Bechterew og rygsøjlegigt. Der er videoklip med hjemmeøvelser, som viser mere specifikt, hvordan du træner bevægelighed, hvordan du laver udspændingsøvelser, hvordan du laver konditionstræning og hvordan du styrketræner i hjemmet. Tak for denne gang.